videre hele vejen. Snak med til. Okay, super inspirerende arrangement og rigtig spændende mennesker. Vi kunne lige mund med. Meget, meget spændende. Stort tidspres. Jeg ved ikke, om I når det. Spændende arrangement, som jeg var med i sidste år. Det er rigtig lærerigt. Spændende arrangement, ja. Og fuld fart frem. Og ja, nu må vi se, hvad det er noget med. Jamen, det er rigtig godt, det her. Selv maden er god. Ja. Hvad siger du? Ikke kort kommentar. Positiv. Meget positiv. Meget inspirerende. Ja. Og jeg er blank. Fuldstændig blank. Det er fedt at møde forskellige folk, udvikler virksomheder med ambitioner og tanker. Og møde at være kreative sammen og finde nogle fede løsninger sammen. Sig noget til kameraet. Fri form. Ja. Ja, en hilsen til alle dem, der er medvirkende til det her projekt. Mange hilsener herfra i hvert fald. Og vi glæder os til at se nogle spændende oplæg her efter frokost og se, hvad folk har nået frem til på de her to dage. Skal jeg også sige noget? Jamen, vi er fuld gang over ved Arla-gruppen, og lige om lidt, det vil sige her efter frokost, så bliver der givet fuld gas. Så kommer der rigtig mange spændende oplæg. Og forhåbentlig også for manden her, der sidder ved siden af mig. Har du nogle... Om jeg har nogle tilføjelser? Jamen altså, jeg vil bare sige, at jeg er rigtig glad for at få lov til at deltage i det her arrangement. Og jeg glæder mig til at se, hvad resultatet kommer til at blive. Eller kommer til at være. Og ja, held og lykke til os alle sammen.